Jeg står lige her i en direkte reportage fra den lille altan. Man kan ikke engang kalde den lille, men den altan, som Leonora Christina og Corfitz Ulfeldt har siddet så mange gange og drukket deres vin på. Og talt deres mange penge. Det hele, det er fuldstændig bevaret, som det var dengang. Der er intet, der er blevet forandret. Så det er jo en fantastisk oplevelse at kunne stå her og mærke historiens vingesus så tæt på en, så man næsten føler, de står ved siden af en og kigger på en. Eller i hvert fald en af dem gør det. Vi kan jo ikke vide, om der er en anden dimension, som lever parallelt med os eller ej. Men i hvert fald, grundlaget for hvor de har siddet, det er lige præcis her. Det er fantastisk. Og vi kører direkte på, og det er online. Og hvis seerne har lyst, så tager vi i morgen til Hammershus og gør det samme deroppe og prøver at se, om vi kan få den samme autenticitet ind i billedet, som vi har her. Vi ses i morgen. Ha' det godt så længe. Farvel.